Kigger ud af vinduet, er der ikke så meget at se. På tv hører jeg alle sige, det er snart. Men jeg ser kun overtræk og minus på mit Mastercard. Så udover reklamer fra oktober med lidt lys og bøn, er der ikke så meget, der siger mig, at min yndlingshøjtid er weekend. Jeg vil have julefrokoster med alt for meget snaps, og hotte nisse giver dig gerne flash af deres babs. En underlig sådan ting, hvor du sikker på med. Den er for stiv og sikrer tænder, piller i sit skud. Vi vil rigtig gerne have I får en glædelig jul, og håber I endnu en gang vil nyde i vores julekugler. En tur på skøjter med min scoring fra i går var nok ikke så lækker, men man må jo tage hvad man kan få. Da hun kopierede røven på min chefs kontor, var jeg solgt og spurgte om ikke vi skulle holde jul med hendes mor. Men det at følge ønskesæd